Velkommen her til mit Søren Ryge-program. Det er sådan en slags Søren Ryge, det her. Det er fra Sverige. Det er fra mit lille landsted heroppe nordpå. Jeg kan da lige dokumentere, at det er sådan, det er. Vi lige kigger også lidt omkring. Men der er en ting, som jeg egentlig godt vil vise, og som har ikke undret, men begejstret. Og det er denne her hæk, som min genbo plantede. Og det er helt utroligt, hvad den tiltrækker af sommerfugle. Alle mulige forskellige slags sommerfugle. Jeg tror lige, jeg laver en justering her af billedet. Jeg kan se her. Dem kender vi selvfølgelig nogle af dem hjemmefra, men så er der perlemorsommerfuglen her. Den er utrolig smuk. Derudover så er der masser af humlebier. Nu er jeg jo ikke så skrab til humlebier, så jeg kan ikke lide artsnavnene, men når vi kigger, ser hvilket liv der er, så er det jo helt fantastisk, synes jeg. Så er der nogen her, den har jeg vist ikke set før. Hvad er det for en? Det er en perlemorsommerfugle. Dem findes der også mange forskellige arter af. De her, de er ikke så store. Så nogle andre, de er lidt større. Men de ligner alle sammen. Jeg kan se der på vingerne. Så de er almindelige hvide. Jeg ved ikke, hvad det er, vi kalder dem for. Kålsommerfugle, jeg ved ikke, hvad vi kalder dem. Så den her, den ligner nærmest et blad, når den sidder sådan der. Der har vi den. Heroppe en citronsommerfugl. Hvis vi kan se derinde. Hvad finder vi her på denne side? Ja, vi ser her. De er utrolig smukke. Så det kan vi altså også finde her. Herligt. Hvad er det? Nellens takvinge, den hedder den her. Nå, det må være nok for nu.